Man presser en lerklump godt fast omkring en lidt halvtyk snor, der er bundet fast i en galge. Man trykker og former arme og ben og hoved ud af denne klump. Så sætter man figuren i en eller anden positur. Det er mest praktisk at lave en lille sokkel, som skulpturen den kan stå på. Og efter at have sat den rigtig godt fast med lerslikker og presset den godt sammen, så varmer man benene. Så den bliver selvbærende. Nu er figuren rimelig selvbærende, og man kan modellere videre. Man varmer den underste del af figuren. Nu da figuren er mere selvbærende, så er det tid til at ændre lidt på dens positur og gøre den mere præcis. Og man varmer den igen. Man kan lave detaljerne ved ansigtet med sin negle og så med en skarp kniv. Husk hele tiden at dreje figuren rundt, så man kan se den på alle sider. Figuren den klippes nu af snoren. Figuren kan nu skæres fri af underlaget med en skæretråd eller et stykke ståltråd. Og man drejer den rundt nogle gange, og man kan arbejde videre på den der.